Ja, velkommen til Skjern Pinsekirke. Der har vi jo været her, men ja. Det er sjovt, jeg sad lige og tænkte, at den her sang her, som min kone, hun øvede der, Amnesia, synger de, hukommelsestab. Det kender jeg altid. Jeg har jo tit hukommelsestab. Nogle gange så glemmer jeg Gud med vilje, fordi jeg tænker, det er bare mere belejligt. Andre gange så er det simpelthen, fordi jeg bliver så optaget af alt muligt andet, at jeg glemmer, at jeg elsker dig Gud. At jeg faktisk lever i hans ånd, og at jeg kan blive inspireret, og jeg kan blive velsignet og elske dig ham. Så der findes mange former for med amnesia. Altså både den, vi uvilkårligt kommer ind i, fordi livet er hårdt, og så den, hvor vi selv vælger os. Så det var lige det, jeg lige havde lyst til at sige. Men sådan lidt for sjov. Det kommer lige til at tænke på en anden prædiken, jeg lige hørte for nylig. Ved I, hvad den bedste grund til, at Gud han ikke er færdig med os? Det bedste tegn på, at Gud han ikke er færdig med os, det er, hørte jeg i en prædiken her den anden dag. Det er nemlig rigtigt. Hvis du slår øjnene op hver dag, eller om morgenen, når du slår øjnene op, det betyder, at han ikke er færdig med dig. Så tænker de, nå, jamen det kan sådan set ikke blive bedre end det. Så behøver jeg ikke at sige noget i dag, så kan jeg bare gå ind. Nej, dagens prædiken i dag hedder Det glemte løfte og hvordan du holder fast. Det glemte løfte og hvordan du holder fast. Og den her prædiken, det er som ofte en kombination af, hvad jeg har læst i Bibelen, og ting, der lige har været i mit liv her lige de sidste par uger, og så det, som Gud han har lagt på mit hjerte. Og jeg tænker faktisk, at de fleste de lige kan relatere til det, jeg lige har sagt. En relation til Helligånden, Bibelen, Jesus Gud, et liv i op- og nedtur, i medgang og modgang, det har vi alle også. Og så lad os kalde det et form for samspil med Gud. Et pingpong frem og tilbage med Helligåndens virke i bøn, hvor igennem dine egne tanker og holdninger og idéer, de kan ændre sig og være mere det Gud, han gerne vil. Eller en kort version, det vil være, at du har et liv med Jesus. Og jeg vil fortælle en personlig oplevelse, jeg har haft for nylig. Men det, jeg gerne vil have, at du lægger mærke til, og som jeg selv glemte, men jeg vil gerne have, at du lægger mærke til en bestemt ting, jeg har selv glemt, og som vi skal snakke om. Og derfor læser vi først skriftstedet, og så fortæller jeg min oplevelse bagefter. Vi starter med at plante fødderne solidt, og vi kaster et stort, tungt anker ned i Bibelen, så vi ikke driver væk. Og det gør vi i Det Gamle Testamente. Og så slutter vi Det Nye Testamente på et tidspunkt. Vi læser fra 1. Mosebog 22, 9 og frem, siger vi bare. 1. Mosebog 22, 9 og frem. Og det er Abraham, der kommer ud, fordi Gud har lagt ham på hjertet, at han skal ofre hans søn. Og det er jo sådan lidt en speciel begivenhed for at vise sin troskab over for Gud. Da de kommer til det sted, Gud havde givet ham besked om, byggede Abraham et alter og lagde brænde til rette. Han bandt sin søn, Isak, og lagde ham oven på brænden på alter. Så rakte Abraham hånden ud og tog kniven for at slagte sin søn. Men Herrens engle råbte til ham fra himlen, Abraham, Abraham. Han svarede ja, og englen sagde, læg ikke hånd på drengen og gør ham ikke noget. Nu ved jeg, at du frygter Gud, og end ikke vil nægte mig din eneste søn. Da Abraham så op, fik han øje på en vædder, som hang fast med hornene i det tætte krat bagved. Abraham gik hen og tog vædderen og bragte dem som brandoffer i stedet for sin søn. Abraham gav dette sted, Herren ser. I dag kaldes det bjerget, hvor Herren viser sig. Herrens engle råbte igen til Abraham fra himlen. Jeg sværger ved mig selv, siger Herren. Fordi du har handlet sådan og ikke vil nægte mig din eneste søn, vil jeg velsigne dig og gøre dine efterkonger så talrige som himlens stjerner og som sanden ved havets bred. Dine efterkonger kommer og skal erobre deres fjenders porte. Alle jordens folk skal velsigne sig i dit afkom, fordi du adlød mig. Amen. Og lad os se, hvad kom det her. Ja. Når jeg tænker Abrahams løfte, han lige har fået her, så tænker jeg, at de fleste, de nok vil tænke på, jamen Abraham, han blev lovet, at han skulle have talrige efterkommere. Og det er også rigtigt, fordi at han er jo stamfar for det jødiske folk, for alle de kristne. Han er stamfar for dig og mig.
Men det skal vi ikke tænke på i dag. I dag der skal vi have os fast et helt andet sted. Vi skal have os fast i at huske den lille sætning, som hedder, din efterkommere skal erobre deres fjenders borte. Det er et løfte, der er givet til Abraham. Din efterkommere skal erobre deres fjenders borte. Hvad er så fjendens borte? Og det kan være, det er noget andet for dig, men her kommer min udlægning, og det, som Gud han har lagt på mit sind her i dag. Fordi det med fjenden, en fjende er ikke nødvendigvis det, hvor du tager ud for at erobre nyt land, hvor du angriber for at tage noget, der tilhører andre. Forstår jeg, en fjende er det, der kommer ind i det, der er dit, og forsøger på at angribe dig, og forsøger på at gøre skade på dig og ødelægge dig. Vi taler her om en fjende, som er ude på at besejre os. Vi taler her om porte ind i vores byer, åbninger ind i vores land, hvor fjenden kan sætte sig fast og fast og begynde at overtage og udrydde os. Jeg vil godt dele min personlige oplevelse her, og så vender vi tilbage og snakker om fjendtlige porte bagefter. Jeg er jo stadigvæk rimelig ny i mit arbejde. Jeg har arbejdet der i 4 måneder, og jeg kørte på et tidspunkt, der kørte jeg sådan en stabler ind i benen på en højreol. Det er lige sådan 6 meter høje, eller sådan, de er helt vildt høje. Og så bøjede benet, og den knækkede ikke helt sammen. Men de var nødt til at pille alle, pallerne ned, og så skulle den jo så skiftes. Og det var jeg ikke særlig stolt af. Det var virkelig godt. Det rørte ved alle mine mindreværdskomplekser. Jeg blev taget tilbage til det, der var oppe i skolen. Altså. Men så for nylig, så gjorde jeg noget dumt igen. Jeg havde ikke slået lammen til på de her smalgangstruk, så jeg bakkede bare fuld fart. Og så ramte jeg den klods, i stedet for at ramme ind i de her smalgangstrukken, den er sådan, den er nok sådan her. Og den kan passe lige i gangen. Og så er sådan en klap, man trykker på, og så retter den selv ind i en metaltråd i gulvet, så man kan ikke ramme ved siden af. Men hvis man ikke trykker på den knap i trukken herovre, så bakker den jo bare, uden at rette ind på metaltråden. Så jeg bakkede lige ind i sådan en metalklods, der var foran reolen, og smadrede den. Det er sådan en fin, tyk stålklods, der går rundt om på et par centimeter. Og den fik jeg bøjet, og den brækkede fra hinanden også. Så jeg kom rimelig hurtigt, kan man sige. Det havde jeg det ikke godt med. Det var virkelig, fordi, prøv at høre, jeg forsøger virkelig på at være god til det her. Så det var ikke så godt. Der skete jo ikke mere end det. Jeg lavede en sadel og lagde ind på kontoret. Prøv at høre. Det her sted her, nummer og så videre. Og mit navn er Peter, og jeg arbejder på nathold. Der er jo ikke nogen ude over os her på natten her. Og jeg har ødelagt sådan og sådan. Og så jeg bare for mit inde, hvordan jeg skulle høre på alle de her mennesker her igen. Alle de her drilleri, hånlige bemærkninger, og alle de her ting, der kommer med det, og nu er jeg snart fyret, fordi jeg bliver ved med at lave sådan nogle dumme ting. Fordi det her, det er jo så de store ting, jeg nævner for jer, det er ikke alle de små ting. Så det er jo så lige det. Det skete sådan en dag, hvor min chef på nathold ligger var der. Og der skulle gå hen over weekenden og en lidt dag, før han kom igen. Så det første, jeg gjorde, og jeg, altså hele weekenden, jeg kunne bare begrave mig ned i et hul, og min kone og datter, de synes også, jeg var træls at høre på. Fordi det var det eneste, der ligesom fyldte, det var det her fokus på, at jeg var dum, og jeg havde kiks i det, og jeg skulle fortælle min, altså jeg skulle op og stå til ansvar for det her dumme noget her. Nå. Kommer så søndag aften, og jeg tager ham med ud og viser ham, prøv, jeg har gjort det der. Så siger han til mig, det var godt, der ikke skete mere, siger han så. Og det var det eneste, der kom. Ingen håndelige bemærkninger, ingen drillerier eller noget, som der ellers kan komme med nogen ting. Det her, det sker så i samme tid, hvor jeg kommer bliver kaldt ind til medarbejdersamtaler. Og så siger jeg, nej. Der skal jeg også ind og høre på alt det her igen. Og igen bliver jeg ved, om det er, fordi man er over 50, lige pludselig bliver taget tilbage til mine unge dage, hvor man bliver mobbet og drillet og alt muligt. Men jeg kommer så ind om onsdagen efter det her, kommer ind til samtale med min chef. Og der holder, der skal høre, hvordan det går og sådan. Ingen kommentar omkring min tillefejl, min påkørsel af jul, min ødelæggende af det ene eller andet. Ingenting overhovedet. Kun gode ord. Og jeg siger, hold op, Gud, du er bare så god. Gud, han er bare så god. Amen. Så lad os komme tilbage og snakke omkring porte og Abrahams løfte. Når du er under angreb i dit liv på, hvad du kan og ikke kan, om du er god nok og om du er elsket, så har Gud vist mig, at jeg er god nok. Og han kan også vise dig, at du er god nok. At du har sejret. At du har lov til at sejre også. Og det betyder også, at når du går igennem livet, så i stedet for at gå sådan her, du ved, når man går, der går en over på den anden side, eller mur en på den anden, så
kigger man lige lidt væk eller et eller andet. Nej, kig folk i øjnene og sig, prøv her, hej. Eller et eller andet, prøv at du kan gå livet i møde med løftet blik og værdighed. Uanset hvem du er, og hvilken fortid du har haft. En af de ting, Gud han har vist mig der, det er nemlig, at jeg bliver nødt til at leve med og huske på noget meget vigtigt, nemlig at jeg har sejret. Gud han har sejret. Jesus har sejret. Jeg er blevet lovet sejr. Det er det her med Abrahams løfte. Vi er blevet lovet, at vi kan besejre og indtage fjendens porte i vores liv. Når fjenden kommer og angriber os, så kan vi gøre noget igen. 1. Johannes brev 1, 5. Skal lige se, om jeg kan finde her. 1. Johannes brev 1, 5. Nå. 1. Johannes brev 1, 5. Yes. Og frem til 2:6. Livet i lyset og livet i mørket. Og det der er det budskab, som vi har hørt af ham, og vi bringer videre til jer. Gud er lys, og der er intet mørke i ham. Hvis vi siger, at vi har fællesskab med ham, men vandrer i mørket, lyver vi og gør ikke sandheden. Men hvis vi vandrer i lyset, ligesom han er i lyset, har vi fællesskab med hinanden. Og Jesus, hans søn, blodet renser os for al synd. Hvis vi siger, at vi ikke har synd, fører vi os selv på vildspor, og sandheden er ikke i os. Hvis vi bekender vores synder, er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os vores synder og renser os for al uretfærdighed. Hvis vi siger, at vi ikke har synd, gør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i os. Mine børn, det skriver jeg til jer, for at I ikke skal synde. Men hvis nogen synder, har vi en tandsmand hos faderen, Jesus Kristus, den retfærdige. Han er et soneoffer for vores synder, ikke blot for vores, men for hele verdens synder. Og her kan vi vide, at vi kender ham, hvis vi holder hans bud. Den, som siger, at jeg kender ham, men ikke holder hans bud, er en løgner, og sandheden er ikke ham. Men den, der holder fast ved hans ord, i hans Guds kærlighed, i sandheden fuldendt, der ved vi, at vi er i ham. Den der siger, at han bliver i ham, skylder også selv at leve sådan, som han levede. Og det, der ligger i det ord her, det er, at du er syndfri, men du er også fuld af synd, men du bekender din synd, og når du gør det, så er du syndfri. Du er syndfri. Du står som hvid og renvasket, uanset hvad. Uanset hvad, står du som hvid og renvasket. Og så er jeg ligeglad med, hvad I tænker, hvilken begivenhed du tænker tilbage til, hvilken barndomsvinde, hvilken ting, der skete i går. Hvid og renfrisket står vi, når vi kommer til Jesus. Ja. Johannes evangeliet 3, 16-18. Og det er den her fine lille bibel, kalder man det. Vi tager 16-18. For således elskede Gud verden, at han gav sin enebårne søn, for enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, der tror på ham, dømmes ikke. Den, der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enebårne søns navn. Og igen, for det er ikke noget med din, hvad du har gjort eller ikke gjort. Hvis du tror på ham, så er du tilgivet, og du er elsket. Og så skal du, altså du står vid og er elsket, når du tror på ham. Jesus døde på kors for os, for at forlige os med Gud, og igennem ham har vi sejret. Så det, der sker her, det er, at vi har sejret. Så nu står vi med et gammelt testamente, der siger, at vi er lovet sejr, og over i det nye testamente, hvor Jesus han døde på korset, og vi har sejret. Det gør det muligt at hvile ved Jesus, og både gå igennem livet med løftet blik, uden at være bange og urolig, og selv når livet giver modgang, kan du hvile i, at du er god nok, at du har sejret, fordi Jesus døde på korset for dig. Og det giver dig en unik frihed til at finde hvilen ved Jesus. Og så tager vi også lige, fordi det er også et af mit yndlingssted et eller andet sted, Matthæus 11, 25-30. Matthæus 11, 25-30. Jesus fridråb. På denne tid tog Jesus til ord og sagde, jeg priser dig, Fader, himlens og jordens herre, fordi du har skjult dette for de vise og forstandige, og åbenbart det for umyndige.
Ja, fader, for således var det din vilje. Alt er min fader overgivet mig, og ingen kender sønnen undtagen faderen. Og ingen kender faderen undtagen sønnen, og den, som sønnen vil åbenbare ham for. Kom til mig, alle I, som slider jer trælle og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær mig, for jeg er sagt modig og ydmyg af hjerte. Så kan I finde hvile for jeres sjæle, for mit åg er godt, og min byrde er let. Og igen, der står vi. Vi tror ikke på, at vi er rene. Vi tror ikke på, at vi er syndfri. Men Gud, han siger, prøv her. Det her, det er skjult for dig. Men du er ren og retfærdig. Det er en sandhed, der er skjult. Og jeg siger til dig, at du kan stole på det. Hvis man sidder med... Nu har jeg selv søgt... Vi tager lige en lille sidetur her. Prøv at, jeg har søgt ind i Mensa 2 gange, og jeg kan ikke komme ind, fordi jeg er for dum. Men hvis du er så klog, at du sidder og tænker, prøv at høre, det kan jo ikke passe det her. Alt det, jeg har gjort, jeg kan jo ikke være syndfri. Så siger Gud, prøv at høre, jeg har en hemmelighed for dig, der tror, du er så klog. Og hemmeligheden er, at jeg siger til dig, at hvis du tror på mig, så er du syndfri. Du er hvid og renvasket. Jamen, det kan jo ikke... Lad os prøve at høre det nu, så jeg siger til Jesus igen. Jeg siger til dig, at fordi jeg siger det, og du tror på mig, så er du syndfri nu. Ren og renvasket. Amen. Ja. Så læser vi lige et langt stykke op, for at komme tilbage til Abraham. Og vi læser fra Galaterbrev 3, 13... til 29. Galaterbrev 3, 13-29. Kristus har løskøbt os fra lovens forbandelse ved selv at blive en forbandelse for vores skyld. Der står jo skrevet, forbandet er enhver, der hænger på det træ, for at velsignelsen fra Abraham kunne nå til hedningerne i Kristus Jesus, og vi ved troen fra ånden, og vi ved troen kunne få ånden, der var lovet os. Brødre, jeg bruger et eksempel fra menneskelivet. Ingen kan ophæve eller få noget til et testamente, når det først er retsgyldigt, selvom det kun er et menneskes. Men hvad Abraham angår, blev løfterne givet til ham og til hans afkom. Det hedder ikke, og til dit afkom i flertal, men i ental, og til dit afkom, og det er i Kristus. Og hvad jeg mener er dette, et testamente, som Gud allerede har gjort retsgyldigt, kan loven, som kom 430 år senere, ikke gøre gyldig, så at den dermed skulle sættes ud af kraft. Hvis arven fås på grund af loven, fås den ikke mere på grund af løftet, men det var ved et løfte, Gud gav Abraham arven. Hvad skulle så loven? Den blev føjet til for overtrædelsernes skyld, men den skulle være gyldig indtil det afkom, som havde fået løftet, var kommet. Den blev givet ved engle, gennem en formidler. En formidler står ikke kun for den ene part, men Gud er en. Men Gud er en. Er loven derimod Guds løfte er dels ikke, for det blev givet en lov, som kunne gøre levende. Så ville retfærdigheden også komme af loven. Men skriften har indsluttet alt under synd, for at løfte ved at tro på Jesus Kristus kunne gives dem som tro. Før troen kom, blev vi bevogtet under loven og spærret inde, indtil troen skulle åbenbares. Så loven var vores opdrag, indtil Kristus kom, for at vi kunne blive gjort retfærdige af tro. Men efter at troen er kommet, er vi ikke længere under én opdrag, for I er alle Guds børn ved troen i Kristus Jesus. Alle I, der er døbt til Kristus, har jo iklædt jer Kristus. Her kommer det ikke an på at være jøder eller græker, på at være træl eller fri, på at være mand eller kvinde, for I er alle en i Kristus Jesus, og hører I Kristus til, er I også Abrahams afkom, arvinger i løfte af Guds løfte. Det var en lang, lang smør, men det den siger, det er, prøv at høre. Gud han er kommet, og han siger, jeg opfylder det, jeg har lovet. Jeg har lovet Abraham, at han skulle sejre, at hans afkom skulle sejre. Og det kunne vi ikke i sig selv. Der er ingen af os, der kan sejre i sig selv. Det er derfor, at livet er så dumt, vi kommer til kort hele tiden, og føler det ene og føler det andet. Men følelser er vigtige, men uden betydning i den her sammenhæng. Fordi det kommer ikke an på, hvad du føler. Gud han siger,
jeg opfylder det løfte, og Jesus han dør for at tage alle dine syndere, og nu er du retfærdiggjort og har sejret. Du har sejret, siger han. Arvinger i kraft af Guds løfte. Et løfte, som blandt andet siger, at du kan sejre, du er elsket, og du har sejret igennem Jesus. Det er et liv værd at leve. Kan jeg få et lille amen? Amen. Så kommer anden del. Hvordan holder vi fast i det? Hvordan holder vi fast i troen, glæden og vinen igennem livets udfordringer og fordringer? Og her bliver jeg nødt til at holde en lille pause. Jeg bliver nødt til lige at nævne en lille ting her, som du måske nok sidder og tænker også. Prøv at, jeg er godt klar over, at jeg har det godt. Jeg vil godt sige igen. Jeg er godt klar over, at jeg har det godt. Godt klar over, at jeg er virkelig velsignet. Fast arbejde, løn, et tag over hovedet. Og jeg er godt klar over, at der er mange mennesker, der dør af sult, der har det sværere end mig, og har flere udfordringer end mig. Også måske nogle af jer, der sidder og prøver, jeg er godt klar over, at I har det meget sværere end mig, og I har udfordringer, og I står i situationer, som jeg slet ikke kan forstå. Men jeg har alligevel lyst til at komme med råd til, hvordan man holder fast ved Jesus, hvordan man holder fast i glæden, når man holder fast ved livet. Jeg vil bare gerne have, at I forstår, prøv at jeg ved godt, at jeg står som en, der ikke lever i et tredje, i et fattigt land, og jeg står ikke i stofmisbrug, og jeg står ingen problemer. Jeg vil bare gerne have, at jeg vil gerne have lov til at komme i ydmyghed med råd om, hvordan man holder fast op. Jeg har fundet en ting mere i det gamle testamente, som vi skal kigge på, og jeg læser lige et par steder i Bibelen. Og I kan skrive ned eller slå op, det kan godt være, det går lidt hurtigt. Tilbage i 1. Mosebog. Nå, har jeg ikke samlet den i. Det skal vi lige se. Der er 22:14. Den har jeg slet ikke sat markat på. Jo, 22:14. Abraham gav dette sted navnet Herren ser. I dag kaldes til bjerget, hvor Herren viser sig. Så Abraham, han oplever, at Herren viser sig i hans liv. Og han opkalder det her sted efter sin oplevelse. 4. Mosebog 11, 1-13. 4. Mosebog. 4. Mosebog 11, 1-3, mener jeg. Undskyld. En gang gav folket ondt af sig, og det hørte Herren. Da han hørte det, flammede hans vrede op, og Herrens ild brød løs blandt dem, og begyndte at fortære i udkanten af lejren. Folket råbte til Moses om hjælp, og da Moses bad til Herren, døde ilden hen. Dette sted fik navnet Tabaria, fordi Herrens ild brød løs blandt dem. Og det betyder, hvad hedder det? Nej, det har jeg faktisk ikke, det betyder. Men Moses, han får bøndesvar, kalder jeg det. Så tager vi lige 1. Mosebog 28, 16-18. Og jeg lover dig en pointe her lige om lidt også. 1. Mosebog 28, 16-18. Da Jakob vågnede, sagde han, Herren er i sandhed på dette sted. Jeg vidste det ikke. Og han blev grebet af frygt og sagde, hvor er dette sted frygtindgydende? Det er jo selve Guds hus, det er himlens port. Om morgenen tog Jakob den sten, han havde stillet som hovedgade, rejste den som en stenstøtte og hældte olie over den. Han gav stedet navnet Betel. Og det betyder Guds hus. 1. Mosebog 32, 1-2. Om morgenen kyssede Laban sine børnebørn og sine døtre og tog afsked med dem. Derefter vendte han hjem, mens Jakob fortsatte sin rejse. Han mødte Guds engle, og da han så dem, sagde han, her er Guds lejr. Derfor kaldte han stedet Mahanaim, og det betyder to lejre. Sidste sted, 1. Mosebog 30-31. Ja, Jakob sagde, sig mig dit navn. Han spurgte, hvorfor spørger du om mit navn? Så vil sige han ham der. Ja, Jakob kaldte stedet Penuel, for jeg har set Guds ansigt til ansigt, og har reddet livet. Netop da han gik forbi Penuel, stod solen op, og han haltede på grund af hoften. Det er mange små steder her, men alle de her steder her, jeg lige har læst her, de har én ting til fælles. De har det til fælles, at der er mennesker, der møder Gud, og de har en oplevelse, der relaterer til deres tro og deres liv.
Og deres reaktion er også den samme. De stopper alle sammen op og handler på begivenheden. De erkender, at det, som er sket, er så vigtigt, at der skal ske noget, og de sender et punktum, som siger, det her, det var vigtigt, og der skal ske noget nyt nu. Fremover, der hedder det her sådan her. Fremover, der er der sket sådan her, og jeg rejser en status. Fremover er det sådan, at Gud, han har lavet det her ændring i mit liv. Og det er noget, vi kan tage med ind i vores eget liv. Lad os være villige til at stoppe op og erkende, at Gud, han gør noget i vores liv. Og lad os lade det være så vigtigt, at når du hører fra Gud, at du er villig til at ændre lidt på dit liv. Og du er villig til at fremover erkende, at Gud, han har gjort noget i dit liv. Sådan, at vi kan blive ved med at huske Guds indgriben i vores liv. Da jeg havde de her oplevelser på mit arbejde, så kom jeg til at tænke meget over det her. Og det, jeg nu fortæller, har jeg ikke fortalt min kone, så I må ikke sige noget til. Dels fordi det er ekstremt småfjollet, det jeg siger nu. Og så fordi det kun var mig selv, men jeg deler det alligevel her. Så da jeg kørte hjem fra arbejde en tidlig morgen, det var her, mens der var sne og vinter og alt det her, og bare dårligt vejr, det var bare snasket og alt muligt. Så kørte jeg ind på en P-plads uden for en sprog, og hoppede ud af min bil. Og så forestiller man sig, at man kan lave sådan en lille stendige eller et eller andet. Det kan man ikke, for der er ingen sten. Så jeg stod, jeg fik skrabet noget jord sammen, og lavede sådan en lille ophøjning. Og så stod jeg og bad lidt, og så kaldte jeg en mand, som ikke kan selv. Jeg kan ikke selv. Jeg formår ikke at komme igennem livet selv. Jeg kommer altid til kort. Jeg føler mig virkelig altid, som om jeg ikke kan selv. Og det er sådan lidt fjollet det hele. Prøv at høre. Det var jo ikke ude på arbejde. Der skulle jeg have gjort det måske, at lave det eller andet. Men jeg lavede det på den her P-plads. Samlede det her jord her. Og så stod jeg lidt for mig selv og bad. Og der kom folk kørende forbi. Og tænkte, de tænker sikkert, hvad står ham der uden for sin bil og derovre. Men jeg havde lavet den her lille bunke jord her. Og så kaldte jeg som tak det her mand, som ikke kaldte. Men er vi villige til at være lidt fjollet en gang imellem? Til at stå op og så sige, ja, prøv at høre. Jeg sætter et punktum her. Der var en før tid, men Gud han har grebet ind i mit liv, og fra nu af, der vil jeg erkende, at jeg ikke kan selv. Jeg vil erkende, at det her sted, det hedder fra nu af, Gud han greb ind. Jeg vil erkende, at det her sted, det hedder nu, jeg så Guds ansigt. Og det kommer ikke an på, om du behøver så at samle en lille stenpunkt, men det kan være, at du bare træder til side og beder lidt for dig selv. Det vil være, at du siger, hold op. Jamen prøv her. Det her, det er så stort for mig, jeg bliver nødt til at gøre et eller andet. Jeg inviterer alle mine venner, og så tager vi ud og spiser. Jeg gør et eller andet, som er ændrer mit liv fra nu til noget andet. Ja. Er vi villige til at kaste et anker ud, rejse en statue og give dit oplevelse et navn? Rejse en sten som tegn på, at her er der sket noget, og fra nu af, da det er sket, så kan tingene ikke være, som det var før. Det bliver til en åndelig holdepunkt i dit sind, som når du falder i tro eller står ved skilleveje, hvor du skal træffe valg, så er det de åndelige holdepunkter, du falder tilbage til. Det er ligesom at prøve at du glider ned, du falder ned fra bjerget, men du falder jo ikke længere end der, hvor du har dit holdepunkter. Hvis du har sat den der klip der i, de der østner ind i bjerget, og du falder ned, så falder du ikke længere, fordi du har sat en østen i her. Det her, det bliver et åndeligt holdepunkt, hvor du siger, prøv at Gud, han var god ved mig her i tirsdags. Klik. Og når du så falder ned, hvor du tænker, ej, nu falder jeg ned på bunden, jeg gider depression og alt muligt. Nej, fordi du falder kun dertil. Fordi Gud han siger, jeg greb ind i dit liv der, og jeg kan huske det med vilje. Ja. Det betyder også, at du opbygger en form for kristen erfaring. Det som Bibelen kalder at blive moden. Og du behøver ikke at gå i panik eller blive utålmodig. Fordi du ved af erfaring, at Herren griber ind, og at livet nok skal gå. Fordi da jeg stod der, og jeg havde det dårligt med mig selv med alle de ting, prøv at jeg ved jo godt, at Gud han er god. Jeg ved jo godt, at Gud han griber ind. Ikke bare én gang, men hver gang. Men jeg glemte bare at huske det. Vi skal til at slutte. Og det jeg gerne vil have, at du tager med hjem og tænker over, og som du måske kan bruge til noget af det, jeg har sagt her, det er, at du har mulighed for at sejre. Og at du allerede har sejret. Så den ene side er der, det siger, at jeg har mulighed for at sejre, når jeg går ind i noget. Men at jeg også har sejret. Og det er ikke nemt, det ved jeg godt.
fordi Jesus han døde på korset på dig. Du kan løfte blikket, smile og være glad. Du er velsignet og værdig, på trods af de omstændigheder, du er i. Bevar roen. Gud, han er god. Du kan møde livet med et løftet blik. Op med hagen. Stop op, når Herren han har grebet ind i dit liv. Erkend, at det ikke er tilfældigt, men fordi han elsker dig, gør noget, handel på det. Og, jeg ved, og det kan være, du har et andet løfte. Det kan være, at hun har noget helt andet. Så Gud velsign dig, fordi Gud han minder dig om det, og siger, tror det er det her. Gud han siger jo ikke, Gud han, prøv at, det er faktisk vigtigt her. Gud han siger ikke, gør som Peter. Gud han siger, gør det her, fordi han siger noget ind i dit liv. Gud han siger, gør det her, fordi han siger noget ind i dit liv. Handel på det. Og så er nemlig slut med bøn. Og jeg har skrevet lidt ned her. Tak Herre, fordi du er god. Tak fordi du griber ind i rette tid. Tak fordi du griber ind under de rette omstændigheder. Og tak fordi du er med mig. Og jeg beder til Gud, at vi som i sangen der, faktisk det har jeg også skrevet til mig, tak Gud, at når du kommer til os, at du må finde mig, Gud, at jeg priser dig. At du må finde mig, at jeg har tankerne indenfor. At når du finder mig, Gud, så ærer jeg dig, far. Men jeg er også super taknemmelig, at når du endelig finder mig, Gud, at du dømmer mig ikke, far. Hvis du finder mig, jeg er helt nede i knæ, far. Jeg ikke har, prøv at høre, jeg har ikke engang visket dit navn, Gud, så elsker du mig stadigvæk. Så tager du mig hjem, far, i Jesu Kristi navn. Så kan jeg komme til dig og få et faderligt kram, far. Og så kan jeg være i din flok, far, og være elsket alligevel, far. I Jesu Kristi navn. Amen. Tak, far, fordi at, du elsker os, far. Tak, fordi du ser os, far. Og tak, fordi du taler til os hver især på den måde, som vi har behov for, far. Amen. Yes.